taskforce, der får alle ligesom chancen. Ideen er lidt, at du bliver hævet ind, og at du får noget generel optræning. Og du får et netværk iblandt de her fynske filmskaber, som er. Allerførst så kom jeg på Taskforce forløbet som producer, og der følte jeg virkelig, at jeg sådan fandt min plads, fordi jeg altid vidste, at jeg gerne ville arbejde med film, jeg har bare ikke helt vidst, hvordan. Og lige pludselig gik det op for mig, at det er selvfølgelig producer, jeg skal være. Det, jeg fik ud af det, var nok første skridt i et netværk på Fyn og i Odense generelt. Min egen Taskforce-film, der synes jeg bestemt, det var en kæmpe succes med det hold, jeg var på. Fordi det er nogen, jeg stadig har kontakt med den dag i dag, selvom det var det 2,5 år siden. Generelt så var Taskforce en rigtig god oplevelse på den måde, at man lærte jo selvfølgelig rigtig meget. Og man lærte at lave film. At vores film så blev en lortefilm, det kan man jo tage som en fejl, men vi fik den færdig. Og jeg har selvfølgelig sørget for at begrave den dybt i arkivet, så den ikke rigtig kan findes nogen steder overhovedet. Til gengæld så lærte vi alle sammen en hel fucking masse. Undskyld, jeg bærer.